Hej. Vi kører videre. Jeg vil gerne... Først der vil jeg gerne forklare, hvad et omdrejningslegeme er. Så bagefter der vil jeg fortælle, hvad sætning 181, tror jeg faktisk den hedder, som der er volumen og omdrejningslegeme. Og så til sidst der skal vi kigge på et lille bevis af, hvordan man finder volumen af en kejle. Så hvis du følger med mig herover til den første del af tavlen, så vil jeg starte ud med, hvad et omdrejningslegeme er. Og hvis vi observerer et koordinatsystem her, en helt klassisk en, hvor vi har en funktion på, lad os tegne en relation her, så omdrejningslegemet, det er den figur, vi får, når vi drejer vores graf her for f 360 grader omkring x-aksen. Så hvis vi laver sådan en omdrejning her, 360 grader. Og det vil jo så komme til at sådan ud, den skal jo så starte samme sted som her, så her. Og så vil jeg lige prøve så godt jeg kan. Her. Det er sådan en figur her, der fremkommer ved omdrejning 360 grader. Og det er selvfølgelig en 3D-figur. Så den ser sådan her ud. Og lige først går det, skulle tegne det i den anden side. Og for at finde volumen af vores omdrejningslegeme, så bruger vi formlen V er lige med pi gange det bestemte integrale fra a til b af funktionen f af x i anden dx her. Så det er, hvordan man finder volumen af et omdrejningslegeme. Det her det er simpelthen, hvad et omdrejningslegeme er. Det er den figur, der fremkommer ved omdrejningen eller drejningen af vores figur 360 grader omkring x-aksen. Nu skal vi til beviset. Hvis vi starter ud med lige hurtigt og observerer en kejletop. Den ser sådan her ud. Det er en kejle. Sådan der. Så kan vi lige se det. Og den er selvfølgelig 3D, fordi at en kejle. Her. Så har vi en linje herinde. Den her linje her. Herud det må være radiusen. Og så den her linje her, det må være højden af en kejletop. Og volumen af en kejletop, den findes ved V er lige med en tredjedel gange pi gange r i anden gange h. Nu tegner vi lige, nu går vi så lige i gang med at bevise det. Og for at bevise det, så tegner jeg først lige et koordinatsystem. Så vi har et koordinatsystem fra før. Og hvis man skal danne en kejletop, hvor kejletoppen er omdrejningslegemet, så den funktion, eller den graf, hedder det, som der skal drejes omkring x-aksen, det kunne være sådan en lineær funktion her, som ser sådan ud. Den kan vi kalde f af x. Og når f af x, den drejes omkring x-aksen, 360 grader, så får vi den her figur, som der ser sådan her ud. Og som vi kiggede på før, så h, vores højde, det må så være det her stykke, der svarer til bunden af kejletoppen op til toppen af den. Så hvis vi har punktet 0 her, så når vi går en værdi ud, der hedder h, så når vi ud til vores punkt h. Og på samme måde der får vi radiusen r herfra op til det her område, det må svare til r. Og det er en lineær funktion, kan vi se. Og en lineær funktion har forskriften f af x er lige med a gange x. Og ved en lineær funktion, der findes a ved a er lige med, det er lige med forskellen på y, altså delta y, divideret med forskellen på x. Og forskellen på y, det er det her stykke, så det må være r. Forskellen på x, det er det, vi kigger på her. Forskellen, det er h. Så det er h. Så a er lige med r over h. Og når vi putter det ind, så får vi, det vil sige, så får vi funktionen f af x er lige med r over h gange x. Så det må simpelthen være vores funktion for den her graf, som vi kan danne kejletoppen med. Og hvis vi lige husker tilbage på, hvordan man fandt volumen af en funktion, eller et omdrejningslegeme, så kan vi bruge den form, vi har
herfra, og så kan vi putte vores funktion ind i den. Så volumen, vi er interesseret i, det er pi gange det bestemte integral, og det bestemte integral i vores tilfælde, det går fra 0 ud til h, så vi kigger på en gang hvorfor. Og det må så være af fx, og fx det svarer til det her, så det er r delt med h gange x i anden integreret med hensyn til x. Og det første vi så vil gøre ved det her, det er at vi vil, nu glemmer jeg fuldstændig hvad det hedder, vi vil fjerne parentes. Ja. Og det gør vi sådan her, skriver hele vores udtryk op, vi ophæver, ikke fjerne, ophæver, der var den igen. Så kan vi bare skrive den her del stadig i en lille parentes i anden, når parentesen er i anden, er alle tingene selvfølgelig derinde i anden, gange x, anden, dx. Og r delt med h i anden, det er en konstant, og regnereglerne for integration siger, at vi må tage konstanterne ud på den anden side af integrationstegnet, så vi ikke integrerer dem. Så volumen er også lige med pi gange vores konstant her, r delt med h i anden, og så er vi efterladt tilbage med integration, det bestemte integrale fra 0 til h af x i anden. Og nu laver vi 2 steps, eller jeg laver 2 steps på én gang. Jeg finder både stamfunktionen til x i anden, og jeg bruger mine brøkregneregler til at ophæve den her parentes. Så vi kan også skrive det sådan her, som i r i anden delt med h i anden her. Og så finder vi stamfunktionen til x i anden, og stamfunktionen til x i anden, det må så være en tredjedel x tredje, bliver en parentes slut, og integrationsgrænserne igen stadig 0 til h. Og så finder vi egentlig bare det bestemte integral, nu ved at putte integrationsgrænserne ind. Så v er lige med pi gange r i anden, h i anden her, parentes gange selvfølgelig en tredjedel h i tredje minus en tredjedel 0 i tredje. Og 0 opløftet i tredje, det giver 0. Og 0 gange sammen med noget, det giver 0. Så det her, det giver 0. Og så er vi egentlig efterladt med det her, hvor parentesen så bliver ophævet. Så udtrykket for volumen må være sådan her. Og nu kan man allerede begynde at se, at det begynder at ligne ret meget. Det sidste vi kan gøre, det er, at vi kan forkorte en lille smule, og det gør vi ved at gange h ind i brøkeren her, og så kan vi få os i tredje til at gå ud med h i anden, når vi ganger h i tredje op i brøkeren. Så det ser sådan her ud. Så er vi efterladt med et udtryk, der hedder volumen. Og lige for at huske, at det er det, det handler om, så er det altså volumen og vores omdrejningslegeme her. Altså kegletop, volumen af en kegletop, det må så svare til pi gange r i anden gange en tredjedel gange h. Og hvis vi kigger tilbage på vores udtryk for volumen af en kegletop, er det samme. Vi har en tredjedel, vi har pi, vi har r i anden, og vi har h. Så det var det.